Der har vi en lille bitte baby. Og babyen står til at sove. Men der skal være lys nok. Eller, der skal være mørkt. Så, fuck, der er mørkt. Og, så slukker vi lige for PlayStation. Baby skal ikke spille PlayStation mere. Og nu så... Du lige bare lidt baby i starten, hvordan må du gøre med dynen. Okay, så lad os spille videre. Nu step baby. Og når du så ikke begynder at grine, fordi du griner af. Nu step baby. Okay, nu step. Okay. Hvad? Ja. Nu step baby, så. Okay, nu step baby, så nu skal vi slukke lyset. It's so heavy, you know?